A9. Mark 3. Først så vil jeg gerne have lov til at sige tak til jer alle sammen, der har været inde og kommenteret videoen. Tak til jer, der har set den, og tak til alle jer, hvor jeg har fået lov til at lægge mit grædende ansigt op af jeres skuldre. Det har været tiltrængt. Men når enden er god, er alting godt. Og det blev enden på den her saga. Som sagt, hele tiden så har min forhandler hele tiden sagt ja til, at de ville tage min Beoplay A9 retur og netop bytte den til en ny, hvis det var det, jeg ønskede. Det lader til, at vi har fået sat gang i en masse ting her, både hos forhandleren og hos BO i Struer. Der er kommet en dialog ud af det, hvor at alle folk er nået til enighed, og den skulle bare byttes, og den skulle byttes af SAP. I forgårs blev videoen lagt op, og den har nu været online i 1 dag og 22 timer. Og for 30 minutter siden landede den her. Jeg fik valget om at få en ny Beoplay A9 Mark 2. Og så fik jeg muligheden for et mere beløb og opgradere til en Mark 3. Jeg valgte at opgradere til en Mark 3 i håb om, at fejlen ikke eksisterer på den. Det lader så også til, at det ikke er særlig mange af Mark 2'erne, hvor fejlen rent faktisk eksisterer. Jeg har ikke været inde og læse noget om den her Mark 2 eller Mark 3 endnu. Så det bliver jo ret spændende at prøve at sætte den til. Her der er en eller anden munk på forsiden. Det er virkelig pænt. Højtalere, så lad os lige prøve at kigge på Beoplay der. A9, Mark 3. Kan man se forskellen? Det kan man. Den har fået to 1,5 tomme full range højtalere. Og så vejer den lige lidt mindre. Den har fået... Er du sindssyg, mand? Hold da kæft. Den har fået nogle forstærkere, der vil noget. Det er jo lige før, den kommer til at kæmpe mod Beolab 5'erne. Jeg skal nok lige sætte den til, inden jeg lukker af, fordi det, jeg skal lige... I skal lige se ansigtet, der smiler, hvis det er fedt. Alt i alt er alle folk og alle parter kommet til enighed, og derfor så inden for så kort tid, så røg der en ny en afsted med UPS, og den er leveret til døren. Det var ikke meningen, at jeg bare skulle være glad. Det, der er meningen, det er, at jeg er glad for den service, jeg får hos min forhandler. Og jeg er sikker på, at det er det, vi alle sammen søger. Vi søger ikke det her. Vi bliver nødt til at gå til far og mor for at få vores vilje. Men en eller anden form for enighed skal der være mellem hvad kan man kalde det? Produktionen og sælgerne. Jeg ved ikke, nu har jeg fået at vide, at det ikke er særlig mange Mark 2'er, det drejer sig om, men man må have et lotnummer, hvor man så kan sige, at vi kalder dem alle sammen retur. Hvis folk har problemerne, så I ligesom kan komme ud over, at der er problemer med produktet, så I kan vise til folk, at I leverer en fantastisk service, som I har gjort i det her tilfælde. Det er jo en fantastisk service, og havde det her bare været sket for 4 måneder siden, 3 måneder siden, så havde jeg også været tilfreds. Det, der bare er farligt, det er på et eller andet tidspunkt, så når kunden et punkt, hvor det er, at så er det ikke spændende at være kunde mere. Jeg har haft det med et af jeres andre produkter også, som jeg har været ved at kaste ud i haven, fordi nu gad jeg ikke have det mere. Det virkede ikke, og det fandt vi også en løsning på, men det tager bare rigtig lang tid, før der sker noget. Det tidligere produkt har jeg kæmpet med BO om i halvandet år eller sådan noget, og det er først nu, der er sket noget. Det er simpelthen for lang tid, og det er for lang tid at holde kunderne gidsel i den her verden, som I gerne vil kalde. I vil gerne sælge lækre produkter, I vil gerne sælge en oplevelse, I vil gerne vise, at det, I leverer, er pissefedt. Jeg er enig med jer om, at alt, hvad I laver, er sgu næsten pissefedt. Men der er også nogle ting, der bare ikke fungerer. Og der er det altså vigtigt, at man står ved ansvar og siger, at det er fint, vi ved godt, der er en fejl,
Men alle ting kan ikke laves med en softwareopdatering. Det var det første, jeg fik at vide med min A9 Mark II. Det var, at jamen, den blev løst med en softwareopdatering. En softwareopdatering, der kan gøre chassiset ikke, siger Bang. Så det, jeg bare i bund og grund gerne vil have med den video her, det er, at I har en glad kunde nu. Det er der ingen tvivl om. Jeg glæder mig sindssygt meget til at lige at power den her op på fuld power og se, hvad der sker. Og så er det mere, at alle folk har, at alle folk bliver behandlet ordentligt. Min personlige mening er, at jeres service har været bedre. Og jeg vil bare gerne tilbage til den tid. Jeg ved også godt, at folk får mere i løn, og vi er ude i en inflation, der er på vej opad, og det vil bare være rart med at have nogen på sin side. Derfor er mit oplæg til jer, der er kunder derude, sørg for at få et sindssygt godt forhold til jeres forhandler. Som sagt, min forhandler valgte at sige, jeg tager den bare retur, det skal du ikke kæmpe med. Men jeg ville bare gerne lige have det her sidste med, hvor at vi ligesom fortæller, at der er altså noget galt her. Men tilbage til jeres forhandlere. Sørg for, at I får et rigtig godt forhold og et nært forhold til dem. Jeg kan skrive til min forhandler kl. 22 om aftenen, og så svarer han. Jeg ved, at han er der, og han sørger for, at tingene sker. Han sørger for, at han vender tilbage til mig. Og det er pissefedt. Jeg er helt 100 en besværlig kunde. Men det er nok fordi, at jeg tester tingene til det limit, der nu er. For hvis man siger, at det kan det, så forventer jeg, at det kan det. Hvis et ur skal kunne gå til 200 meter, så vil jeg da ønske, at jeg lige kunne banke det 200 meter ned, fordi jeg skulle se, om det kunne holde. Hvis ikke du kunne holde, kunne jeg gå tilbage og sige, det passer ikke, det I siger. Det kan ikke holde til 200 meter. Det døde efter 175 meter, så sprang lortet i luften, og der døde en delfin. Eller hvad der nu er. En ugle. Jeg ved det ikke. Så derfor siger jeg, at man skal holde, hvad man lover. Alt i alt er jeg super tilfreds med løsningen på den her. Jeg glæder mig sindssygt meget til min Mark 3 med de her nye specs. Det er sindssygt fedt. Den skulle også starte hurtigt op i mit Google Home, så når jeg snakker til Google Home, så min A9 Mark 2, den tager altså lige de der 20-30 sekunder, før den sådan begynder at spille det bossa nova, jeg nu gerne vil høre. Hvor den her skulle gøre det lidt hurtigt, og så det tester jeg selvfølgelig også. Udover det, så er det jo en fantastisk mulighed for at få testet den. Og vi skal da lave en video. Hvad er forskellen? Og hvad, udover den forhåbentlig ikke siger knald og power og bang og Olufsen, så vil det jo være fedt at lave en test af den. Jeg ved ikke. Jeg skal jo aflevere den her A9 Mark 2 tilbage til BOI. Jeg tror, Struer skal have den. Jeg ved, det ved jeg ikke. Det kan også være, at min forhandler skal have den, og så sender han den retur. Men det kunne være fedt, hvis vi lige kunne få lov til at sætte dem op mod hinanden og teste dem. Jeg har bare ikke tid lige det næste stykke tid. Men forhåbentlig meget snart skal jeg nok sørge for, at det kommer til at ske. Jeg sætter den lige til. Strømstikket, det sidder et meget nemmere sted, end det gør i Mark 2'eren. Vi tager lige min homemade moment. Bum. Og så sætter vi den lige op en gang. Så siger den er connected til Mark 3'en. Så nu sætter vi lige noget musica på. Okay, der er knald på. Det var slutningen på den her lykkelige historie med den grimme melding, der blev til en svane. Og hold da kæft, jeg skal lige have noget lyttetid på den her. Den er kun lige sat til. Jeg har ikke stillet andet op, end at jeg har sagt, at den står op ad en væg, og jeg har ikke kigget noget equalizer eller noget andet. Det glæder jeg mig fandme meget til.
Det var slutningen på historien, og alt er løst. En stor tak til BO i Esbjerg, som har kæmpet en brav kamp. Stor tak til BO i Struer for at lytte og for ligesom at være med til at få det her til at få julen i gang på den her kæmpe bus her. Det er fedt og dejligt at se, at når vi står sammen, så sker der noget. Det er jeg pisse glad for. Husk, at på lørdag, der sætter vi første afsnit i søen med på besøg hos. Det glæder jeg mig sindssygt meget til. Jeg skal hjem til Patrick i afsnit 1. Vi skal snakke BO-produkter, vi skal snakke, hvordan han har sat dem op. Og det bliver pisse hyggeligt, og jeg håber på, at I tuner ind på YouTube-kanalen, så I kan se, hvordan det løber af staten. Han har en masse produkter, vi skal se, hvordan han bruger. Og jeg håber, at det er noget, vi skal gøre fremadrettet. Det var alt herfra på den her, nu ikke så sol, aldrig sol er der. Det blev en positiv dag, det blev en positiv slutning på historien. Det var alt, jeg havde. Kan I have det godt derude? Hej.